Det behøver ikke at være så dyrt at modtage parabol-tv, i hvert fald ikke hvis du kan nøjes med gratis kanaler fra positioner som 19,2 øst med tyske kanaler blandet og 28,2 øst, hvor du kan modtage engelsk tv, hvis du ellers har den rigtige parabolstørrelse, i hvert fald for nogle af kanalerne. Også rent boksmæssigt behøver det ikke være specielt dyrt. Jeg står her med Maximum S2000 FTA PVR-boksen, og det er en boks til ukodede kanaler, altså fra Satellit, som du kan værve dig fra omkring 700 kroner, har jeg set den til på nettet. Og altså en billig boks, men alligevel med mulighed for at optage på ekstern harddisk og mulighed for at timeshifte og så videre og med et lavt energiforbrug. Så jeg vil lige pakke boksen ud, og så vil jeg kort gennemgå dens mulighed og så videre i den her lille videoanmeldelse. Og fjernbetjeningen, jamen den har en del knapper, og de sidder sådan rimelig tæt, synes jeg nok. Nu har jeg ikke prøvet den endnu, men de er lidt tæt placeret, og den er ikke sådan high-end fjernbetjening, det kan man ikke påstå, men må ikke den kan bruges, ellers så har man jo også måske muligheden for at anvende en universal fjernbetjening i stedet for. Lige umiddelbart kan jeg se, at der er knapper for EPG, lydvalg og info, så er der noget tekst-tv og nogle undertekster, menuknap, exit-knap, favorit-knap, skift mellem tv og radio, eller også navigeringsknapper selvfølgelig. I forhold til PVR, der er optagknappen placeret heroppe sammen med knappen, hvor du kan komme ind og se dine optagelser, kan jeg se. Og ellers så har vi standby, mute-knap, kanalnummer osv. Vi kan skifte mellem seneste kanal, kan jeg se. Recall-knap bliver gået ud fra. Skal jeg selvfølgelig lige prøve det i praksis. Men ellers så har vi selvfølgelig play, spoleknappe hernede, og så farveknapperne nede i bunden her. Men det ser fornuftigt nok ud. Lad os lige kigge på selve boksen her. Og på boksen der har vi en on-off knap, kan vi se. Det er sådan en maskinel knap, kan man sige. Det er sådan lidt. Der kan man i hvert fald mærke, at man trykker og tænder. Og ellers så har vi tændt eller slået kanal op og kanal ned her. Og en USB PVR tilslutning. Det er så at sige, at vi skal tilslutte vores harddisk, når vi skal optage. Den skal åbenbart tilsluttes her på fronten, og det kan man måske sige, det er måske lidt upraktisk i forhold til rent synsmæssigt, hvis man skal have et stik ud der, men sådan er det altså placeret. Jeg kan se, at der er display her i fronten, men der skal selvfølgelig lige strøm til boksen, før vi kan kigge på det. Jeg vender først lige boksen om og kigger på bagsiden, hvad vi har at byde på der. Bagsiden af boksen byder på en LNB-indgang selvfølgelig, og der er også LNB-gennemsløjfning, så du kan have mulighed for at køre signalet ud til en boks mere. Selvfølgelig kan det så ikke benytte samtidig, men muligheden for gennemsløjfning er der altså i hvert fald. Derudover har vi en analog videoudgang, vi lægger ud fra her med den gule, og analog lydgang, og endelig en koaxial digital lydgang, og to skarpudgange selvfølgelig. Er der også en HDMI-udgang, eller så får du ikke HDTV-signaler ud. Det er kun via den her port, du kan se ægte HDTV. Men det er sådan set lige bagsiden af boksen her. Så har jeg koblet boksen til fjernsynet med HDMI-kabel og sat strøm til boksen selvfølgelig. Og lad os så se, hvordan vi installerer boksen her. Der er en installationsguide, kan jeg se, med dansk som menusprog valgt som det første, ellers så er der det, der vælger mellem fransk, tysk, italiensk, portugisisk, spansk, svensk og engelsk, tjekkisk også. Det er ligesom de muligheder, der er, men dansk, det er jo fint nok, så vi trykker lige OK for at bekræfte. Og så gemmer den, kan jeg se. Lidt sjov grafik. Det tager åbenbart lidt tid. Og så ser det ud, som om vi er inde i selve kanallisten med det hele, uden at have defineret vores LNB-indstillinger. Så det kunne godt tyde på, at det er noget, jeg skal gøre manuelt. Det er ikke en del af installationsguiden, så må jeg jo gøre det her. Indtaste kodeord, hvor ikke vi skal prøve med nullerne. Så kan vi formodentlig få lov til at komme ind i vores antenneopsætning, kan vi se. Der kunne man måske nok lige have ønsket sig, at det var en del af opsætningsguiden, men
Mon ikke, jeg kan finde ud af at sætte det op manuelt. Jeg ved i hvert fald, at jeg har 19 grader 2 øst på den her dejsæk omskift, jeg har kørende. Den har jeg på LMB 2, så jeg skulle gerne kunne komme derover og redigere. Så der skal jeg trykke grønt, kan jeg se. Eller skal jeg det? Skal jeg nok ikke alligevel. Så jeg trykker til højre her. Så kan jeg komme over i opsætningsmenuen for Astra 19,2 øst, og jeg har det så den position på LNB2 indgangen. Så det ændrer jeg lige til her. Ja, det ser rigtig nok ud, der kom signal på. Hvis jeg har haft DICEG 1,1, så kan man se, at det er også understøttet, og motor er også understøttet. Men det er bare LNB2 i det her tilfælde, så skal jeg tilbage igen til satellitmenuen. Det skal man bare bruge exit-knappen til. Ja. Og så har jeg 28 øst, har jeg også på den her DICEG port 4, mener jeg der. Så den skal jeg også lige redigere, og så skal jeg trykke grøn knap. Nej, det skal jeg ikke. Jeg skal trykke til højre af det. Sådan der. Og den har jeg på 4. Ja, der er ikke så meget signal på den her transponder, og jeg tror, det er en Astra 2D-transponder. Men det ser rigtig nok ud. Og så kan man søge kanaler, men jeg så også, at der var en kanalliste forinstalleret. Nu må jeg lige skulle starte med at kigge på den. Der er bare ikke noget, man skal gemme her. Bare gå ud igen. Jeg gemmer den, ja. Okay. Og så har jeg fået billede på Astra 1 HD, kan jeg se. Ja, tak, ciao. Tyskland. Og så kan jeg lige se, hvad det var af kanaler i kanallisten. Jeg trykker OK, ja. Og så kan man se, at det er alle de tyske fra 19,2 øst, der ligger forprogrammeret på boksen. Dem har jeg ikke behøvet at skulle søge ind. Jeg ved ikke lige, hvor opdateret listen er. Men det ser meget fornuftigt ud lige umiddelbart. Servus TV HD. Måske lige tjekke kanalhastigheden. Hvordan den sabber. Det virker fornuftigt. Jeg har set en lille smule hurtigere end den her boks, men der kommer billeder på inden for fornuftig tid. Så vi kan se, der er kun 19,2 øst installeret, så jeg skal ud og søge for at finde min Astra 2D, altså engelske kanaler fra 28 øst. Så skal jeg genskrive kode over. Det vil jeg synes er lidt irriterende at glæde, at man kan slå det fra. Jeg finder lige 28 øst der, så skal jeg trykke blå knap for søg. Og der kan vi se, at jeg kan søge normalt, jeg kan søge netværks, jeg kan søge free-to-air kanaler, altså ukodede kanaler, eller alle kanaler. Jeg foretrækker bare at søge de ukodede og alle. DTV, jeg ved ikke lige, hvad de tænker på. Radiokanaler kan man søge, men nå, digital TV, ja selvfølgelig. Så man kan vælge, om man kun vil søge på digitale tv-kanaler, eller om man vil søge radiokanaler. Men jeg vil gerne søge, ja, jeg nøjes med at tage de digitale tv-kanaler, så det ikke tager så lang tid. Vil du slette alle kanaler for den valgte satellit, så sletter den åbenbart det, man har gemt i forvejen, kan jeg se. Vi trykker OK. Og så bruger den nok lidt tid på at søge igennem for kanaler. Men nogen finder den der også på Astra 2D, kan jeg se. Og så håber jeg, at den kun finder de ukoder, som jeg bad den om. Men jeg har lige ladet den søge igennem, så starter jeg videoen igen, når jeg har fået det med også. Så har den gemt kanallisten, og jeg har fået søgt Astra 2D igennem for forskellige kanaler. Og som man kan se, så er channel 4 kommet med her. Der slår den over på med det samme, efter den har gemt, og jeg kan også se, der er undertekster på som standard. Dem kan jeg så nok
slå fra via fjernbetjeningen her. Hvis jeg ikke ønsker dem, det gør man måske ikke typisk i hvert fald. Det gør jeg ikke selv i hvert fald. Og lige umiddelbart så jeg ikke lige før nogen mulighed for at redigere, men jeg kan se, der står Go to Transponder nede i bunden. Det vil sige, at vi måske skal trykke på Go to-knappen på fjernbetjeningen. Ja, så får vi transponderlisten frem. Og så har du altså mulighed for lige at gå ind og redigere. Det har gået ud fra med den grønne knap. Ja, det har du. Så kan du ind og ændre frekvens, symbol og polaritet, kan jeg se. Og der er også mulighed for at tilføje en ny frekvens. Åbenbart har den ikke noget med, at man skal angive, om det er en DBBS2 eller en DBBS-frekvens, ser det ikke ud til. Det må du kunne klare selv. Åbenbart ser det sådan ud i hvert fald. Så det er altså muligt at redigere frekvenser og tilføje frekvenser, og kun søge på den manuelt. Jeg går ud fra, at man bare trykker ved den frekvens, man vil søge på, så er den markeret, og så vil jeg søge, så med den blå knap, så har man mulighed for at søge på den enkelte frekvens, som man har valgt. Ja, det fungerer fint. Den gemmer selv automatisk, kan vi se. Og så får jeg igen til for, som den søgte ind på, den frekvens, den søgte på. Men lad os kigge på menusystemet. Jeg trykker på menuknappen, og det er menusystemet, der er placeret sådan her, altså med de ikoner heroppe foroven i forhold til, hvad man gør. Kanalredigering, kan jeg se. Og alt, hvad man skal gøre, skal man udenbart bruge kodeord. Det er da lidt irriterende, synes jeg nok. IPG, hvad har vi der? Og der er altså selvfølgelig kun nu og næste informationer på de her kanaler på FreeSat, desværre. Det er noget specielt IPG, de bruger, som de færreste bokse har mulighed for at tage. Der skal over i noget Linux noget, eller have en officiel FreeSat-boks for at kunne benytte dig af fuld IPG på FreeSat-kanalerne, desværre. Men lad os lige se på menuen ud over det. Der var noget med sortering. Vi skal tage koder igen. Og hvad kan vi gøre der? Normal. Efter kanalnavn, efter frekvens, efter kodning er der mulighed for at sortere kanallisten med, kan vi se. Og billedmæssigt, billedformat, det gør der en rimelig sindssygt det her med koder. Billedformat, automatisk, fuld, 4.3, 4.3 pan scan, 4.3 letterbox, 16 i bredformat, automatisk. Og så er der mulighed for at skifte mellem forskellige opløsninger. 720, 576, interlaced og 1080i, som nok er det, man typisk vil anvende, hvis man har et fladskærm, der kan håndtere det selvfølgelig. PAL-format eller NTSC, amerikansk format, kan være relevant, hvis man modtager nogle satellitfeeds fra USA, så kan det godt være relevant at slå over i NTSC eller køre automatisk, hvis boksen selv kan finde ud af det. Videoudgang, RGB, CBS, er der mulighed for at skifte mellem der. Og vi går tilbage, kanalsøgen, der har vi været inde før. Tid, har boksen selv justeret. Og skal du justere på det, så skal du også angive kodeord, kan jeg se. Og sprogvalg. Undertekst dansk. Fransk, tysk og så videre. Og til sidst der har vi et system, angive kodeord. Og har vi virkelig ikke en funktion, hvor vi kan slå det fra? Det er måske ikke sandsynligt. Det må jeg sige, det er lidt irriteret over for at sige det mildt. Og til sidst har vi USB. Jeg har ikke sat noget til endnu, men der kan vi se, der er multimedie, fotoopsætning, filmopsætning og PVR-opsætning. Der er mulighed for at vælge undertekster, kan jeg se, og farven på undertekst og baggrund osv.
EVG-informationerne, lad os lige prøve at kigge på dem. Dem har vi her. Der kan vi se, at de er mere fuldstændige for de tyske, end de var på de engelske kanaler. Og side ned og side op med de gule og blå taster. Det er så i forhold til beskrivelsen derovre. Der kan man altså hoppe ned på den næste side, hvis de bevæger sig over flere sider. Vi kan se, at vi kan stadigvæk ane billedet udenomkring, og vi kan også godt høre lyden fra, hvis jeg har skruet op for lyden, så kan vi stadigvæk høre lyden fra det program, vi er på. Det synes jeg er okay. Det er nogle boks, der ikke tilbyder nemlig. Og så kan man så skifte kanal ved at bruge piltasteren til højre og venstre, så ser det så ud til, at det tager lidt tid at få EPG-informationerne ind. Står bare og søger der. Jeg kan lige prøve at gå ud og gå ind igen måske. Så kom de frem. Kan vide, om det er noget, der generelt. Jeg prøver lige at skifte kanal til den der. Så trykker jeg EPG med det samme. Så søger den. Altså man kan sige, at det ser ud som om, at den er noget lang tid om at opdatere EPG'en på kanalerne. Det tager noget tid. Vi prøver at skifte her igen. Ja, der går altså noget tid, inden den finder EPG-informationerne. Og når man er inde i EPG'en, så synes det, måske det tager endnu længere tid, end det gør, hvis ikke vi er inde i EPG, når vi skifter kanal. Lad mig se, om den hoved dukker op, kan jeg liste, eller EPG-listen her for Z1. I hvert fald tager det længere tid, end det burde gøre, synes jeg. Jeg synes ikke rigtigt, at der sker noget. Så går vi lige ud. Og så dukker der noget op nu, og så er det der nok, når vi går ind igen. Ja, det må jo være en softwarefejl eller noget, at det fungerer på den måde. Det tyder altså på, at når man skifter kanal her, så kan der være lidt problemer med i forhold til det. I hvert fald, hvis de ikke sender på samme transponder. Nu kan vi se, nu er der i hvert fald EPG hurtigt nok på de andre kanaler, det man har set. Så den skal ikke brug tid på at hente det igen. Det er åbenbart første gang. Første gang, man skifter til kanalen eller hvad. Ja. Nu går det i hvert fald hurtigere, når jeg skifter. Så er jeg lige på med en kanal, vi ikke har været på. Arte her for eksempel. Og der har vi vist problemet igen. Altså hvis vi ikke har været på kanalen før, og de skifter på den måde her, så det går ud som om, at den opdaterer EPG'en. Så det er lige noget, man skal være opmærksom på. Infoknappen får lige information om det i gang med et program, og vi kan se, at vi også får lidt om, hvad frekvens kanalen sender på, og hvad ellers kan det byde på, side op, side ned. Det er så kun i forhold til at læse EPG'en, hvis den strækker sig over mere end en side. Men det er da okay. Og hvis skifter man kanal, så får man altså det her infobanner nede i bunden med EPG-information, der så lige tager lidt tid om at hentes ind, kan vi se. Yes. Lydmæssigt kan man vælge lydkanaler, som man kan se her, og vi kan vælge kun højre eller venstre lydkanal. Og en fin ting er, at det er muligt på visse ting, der er der mulighed for at lige skifte lydkanal. Det kan være også være brugbart i forhold til, når du modtager sig lidt feed og sådan noget, der kan der nogle gange være rart at kun høre den ene lydkanal, fordi de sender på den måde.
Og hvad kan vi ellers? Grøn knap ser ud til at skifte resolution på opløsning, altså de forskellige muligheder. Rød knap, så er vi inde i noget. Ja, hvad er det så? Der har vi så mulighed for ligesom at søge på med bogstaver, hvad for nogle kanaler vi gerne vil finde. Vi vil gerne finde dem, der starter med B, så kan vi gå igennem der. Og så hurtigt finde vores kanaler. Det synes jeg faktisk er okay. En smart funktion, hvis man har rigtig mange kanaler, og man lige skal se en specifik kanal, så det der er okay. Det kan også være rigtig praktisk. Så plus til det. Den gule knap, den skifter mellem de forskellige skærmmoduser, altså 4:3 eller 16:9. Og lad os se, hvad den blå knap, det er timer. Funktionen, hvis der laver nogle optagelsestimer. Men jeg vil lige koble en USB ekstern harddisk til, så kan jeg også lige teste PVR-delen i boksen og finde ud af, hvordan og ledes den fungerer. Jeg har nu sat en harddisk til boksen. Det er en iOmega 500 GB 2,5 tommers USB harddisk. Det er en type, der ikke skal have ekstern strøm, og lad os se, om boksen kan finde den. Det kunne den godt. Den er fundet her, kan vi se på skærmen. Altså en FAT32 harddisk med 500 GB plads på. Og det ser ud som om, at det fungerer, som det skal. Så vi kan godt gå ud af USB-menuen her igen. Og så skulle vi gerne kunne benytte vores harddisk for eksempel til at tidsforskyde, altså timeshift-funktionen. Og jeg trykker på pause på fjernbetjeningen. Og så kan vi se, at den lige tager lidt tid om at gå i gang med at og optage, og det er den så i gang med nu, kan man se. Nu står den og optager i baggrunden, og så kan der altså mulighed for lige at gå ud og tage en kop kaffe, gå lige på toilettet eller snakke i telefon, mens programmet det bliver optaget i baggrunden, så du kan fortsætte derfra, hvor du slap programmet, sådan at du ikke mister noget. Det er jo en meget almindelig og meget brugbar funktion, og det skulle gerne fungere godt nok. Lad os lige se, om vi ikke kan starte afspilningen nu her med at trykke på play-knappen igen. Jo, så starter vi derfra, hvor vi satte den til at pause, og vi kan altså se programmet derfra, hvor vi stoppede sidst. Der er selvfølgelig også de gængse muligheder for at spole i de optagelser, eller den tidsforskydning, du har i gang i, med variabel hastighed. Jeg tror, den kører til 32 gange normal hastighed. Og det kan man selvfølgelig spole både frem og tilbage. En anden mulighed, det er at trykke på den knap på fjernbetjeningen, der hedder Go To. Og der har du så mulighed for tidsmæssigt at skrive, hvor langt du vil hoppe ind i optagelsen. Det er faktisk meget praktisk, hvis du har en optagelse, for eksempel en film, hvor du gerne vil hoppe ind til et bestemt scene, og du har nogenlunde fornemmelse af, hvor tidsmæssigt det ligger, eller i noget sport, eller så videre, eller bare spole forbi nogle reklamer. Så har du mulighed for lige at skrive et tal ind her, og så trykke OK. Så hopper boksen frem til det tidspunkt, som vi kan se, hvis vi trykker på info-knappen, så startede vi fra 30 sekunder inde i vores optagelse her. Trykker du en ekstra gang på info-knappen, så får du lige noget teknisk information omkring harddisken og kanal osv. Og den står også tæller op i forhold til, hvor meget det fylder på harddisken. Jeg ved ikke, om det fungerer helt optimalt i forhold til, hvordan det bliver opdateret. Det virker som om, den har lidt svært ved at følge med, og den går lidt i baglås nogle gange her. Jeg prøver lige at komme ud af det igen. Ja, det tager lidt tid, inden man kan få lov at komme ud, men informationerne er der i hvert fald. Men nok med timeshift, vi vil også gerne have mulighed for at optage. Vi kan trykke på stopknappen, så spørger den, om vi vil stoppe med at timeshifte. Altså her på engelsk, selvom vi har valgt dansk menusprog, det er lidt som man tit ser, at ikke alt er blevet oversat, og det er det heller ikke på den her boks, kan vi se. Vi stopper timeshift igen, og så går vi ind i elektroniske programguide via knappen på fjernbetjeningen. Og så går den lige og søger på EVG igen, kan jeg se. Det har den lidt meget med at gøre, synes jeg, i forhold til hvad den burde. Vi kan prøve at skifte kanal. Og se om det hjælper. Så har vi noget EPG i hvert fald.
Lige noget, man skal være opmærksom på, måske, at IVG'en ikke kører 100% optimalt på de tyske kanaler i hvert fald. Men vi kan lige prøve at se her, at der kommer noget film her på tysk, måske. Vi vil lige bare for sjov kunne sætte til at optage, så står der, at jeg skal trykke OK for optage fund. Og det må være optage funktion, jeg synes bare, man skulle have valgt at kalde det optage eller sådan noget. OK, trykker jeg. Så kommer der en menu frem, hvor at jeg skal vælge de forskellige ting, de har valgt for mig rent tidsmæssigt, men der er ikke nogen mulighed for lige at, i menuen, så vidt jeg kan se, at sætte nogle standardbuffer op for f.eks. 5 minutter ekstra på alle programmer. Så der skal du altså selv lige gå ind og klikke 5 minutter ind, hvis du er bange for, at programmet løber over tiden. En anden ting, der er, det er, at du skal huske at sætte optag til her manuelt, altså funktionen optag, ellers så bliver den kun sat til at vise, altså slå over på den her kanal og blive vist på skærmen. Så det er også lige noget, jeg synes, at optag skulle have været den umiddelbare indstilling, som skulle være gældende, når man kommer ind i den her menu, og så er det ikke noget, man aktivt selv skal stå og slå til hver gang. Men altså lige en detalje i hvert fald. Men det ser godt nok ud, og så trykker jeg OK. Og så har jeg timeren inden i min liste over ting, der skulle gerne blive optaget. Det er jo en single tuner box det her, så du har altså ikke mulighed for at gå ind og optage og se noget andet samtidig, så den er i hvert fald ikke helt valgfrit. Vi kan se, hvad boksen tilbyder på den front. Jeg kan lige prøve at starte en optagelse manuelt her. Og det tager også lige lidt tid for at starte optagelsen op på harddisken, kan vi se. Og den er i gang nu, og så kan vi se, om jeg kan få lov til at skifte til nogle andre kanaler, mens jeg optager. Og det ser ud til, at jeg godt kan, hvis de ligger på samme frekvens i hvert fald. Det gør deres ærste HD i hvert fald, men nu vi skifter over til Pro 7 her, så kan vi se, at så står der bare, den optager, og vi ikke kan se noget her. Det er måske en lidt misvisende beskrivelse på skærmen, at der ikke står noget, hvorfor at vi ikke kan skifte til den her kanal, hvorfor der ikke sker noget, og så bliver tingene bare stående sådan der. Så du kan altså kun skifte mellem de kanaler, der ligger på samme frekvens, hvis du optager noget på en given frekvens. Men det er også fint nok, at man kan det i hvert fald i forhold til nogle bokse for eksempel. Der kan man slet ikke hverken se noget overhovedet andet end det, man optager. Måske det er noget, man har optaget i forvejen. Rent menumæssigt, der kan du heller ikke gå ind i menuerne, når du optager, kan jeg se. Der sker ikke noget, når vi klikker på den tast på fjernbetjeningen. Så det er sådan lidt begrænset. Du skal altså stoppe optagelsen for at kunne komme ind i menuen. De optagelser, man har lavet, de ligger jo inde under den knap, der hedder List på fjernbetjeningen. Og så får vi programmet, kanalens navn, skrevet på skærmen her, kan vi se. Og så hvornår optagelsen er startet. Men nogle nærmere egentlig EPG-beskrivelse af programmet, det har man ikke rigtig. Så det skal man lige være opmærksom på. Og ellers så er det bare at klikke sig ind på selve optagelsen, man gerne vil se, og så starte den. Lidt sjovt, så når man klikker OK her, så kommer optagelsen bare i det lille vindue. Man skal trykke den røde knap for at se selve optagelsen i den fulde skærm. Det er sådan lidt, ja, jeg ved ikke lige, hvor praktisk det er. Jeg kunne godt ønske mig, at man i hvert fald kunne trykke OK en ekstra gang, og så komme i gang med at se det. Hvorfor man lige skal ned på den røde, det forstår jeg ikke lige helt. Men det virker der i hvert fald. Ellers herinde har du mulighed for at omdøbe dine optagelser, hvis du har behov for at kalde den noget mere fornuftigt, og der er også mulighed for at slette optagelser selvfølgelig. Og det er endda med flere. Du kan vælge flere, og så trykke OK, og så kan du slette dem her på en gang med tre forskellige her. Og det er i hvert fald en okay funktion. Ellers under multimedia, der har vi jo muligheden for at afspille film. Og jeg har lagt lidt filmtrailer ind her, et sample fra MKV i formatet. En Blu-ray film, et sample fra den. Og igen, der skal man igen trykke rød knap for at komme ind med fuldskærmsvisning af den. Men MKV'en her, så kan man se, den bliver afspillet fint nok. Og der er også lyd på. Så det fungerer fint nok. Og også en god ting med sådan en boks i sin billige prisklasse, at den har mulighed for at afspille MKV-filer.
Jeg har også lidt andet testvideo liggende her, tror jeg, vi lige kan prøve. En MOV-fil. Se, om den kan klare den. Det ser det ud til. Igen en fin trailer, jeg har fundet på nede. Og igen, vi skal trykke rød for at få den i fuld skærm. Og vi skal lige se, om der er lyd på den her. Det fungerer ganske fint. Så har jeg et par AV-filer liggende, som måske er lidt mere tvivlsomme. Vi kan prøve at se, om den kan klare det. Nej, det kan den dog ikke. Filformatet ikke understøttet, skriver den. Så det er ikke lige alt, du kan forvente, den kan afspille fotos. Jeg tror ikke, jeg har nogle fotos desværre lige liggende. Kan lige prøve at teste senere. Og musik har jeg vist heller ikke lige liggende på den her harddisk. Men det er de her forskellige elementer, man har mulighed for at afspille. Og i hvert fald filmdelen fungerede ganske udmærket her, lige bortset fra et par formater. Og ud over det, så kan jeg jo selvfølgelig lige over de nærmeste dage prøve at tjekke nogle optagelser og se, om den optager, som den skal, om det virker stabilt. Men umiddelbart ser det fornuftigt ud, selvom der er nogle betjeningsmæssige ting ved den, som man kunne have ønsket sig bedre. Men til den lave pris, så kan man måske leve med det, og man kan måske også håbe, at der kan komme nogle softwareopdateringer, der kan forbedre de her små ting, som jeg synes lidt er en mangel på boksen i PT. Men for lige at samle op på den her Maximum S2000 Free-to-Air-box, så vil jeg sige, at det er en boks, der egner sig fint til udlejningssommerhuset og deslige, hvor man har brug for at låse menuerne af, så folk ikke kan komme ind og pille ved indstillingerne osv. Til den almindelige hjemmebruger, sådan en som mig, så vil jeg nok sige, at jeg bliver hurtigt træt af de her koder, jeg skal indtage hele tiden, og jeg vil meget gerne have set en funktion med mulighed for at slå det fra. På undersøgelsessiden, så kunne jeg godt have ønsket mig noget usual support og noget blind scan support på boksen. Det er der ikke. Og jeg har noteret lidt omkring IPG'en i forhold til, at den ikke henter IPG'en ind så hurtigt på de tyske, og måske slet ikke, når man står over i IPG-visningen og skifter kanal der. Det er måske en lille softwarefejl, jeg har fundet der i hvert fald. Generelt kan man sige, at betjeningen måske ikke altid er lige logisk og lige funktionel. Lidt tweaking der, det kunne man også godt have ønsket sig, så den var blevet lidt mere optimeret og lidt mere brugervenlig. Det er fint, at der er mulighed for at tilslutte en ekstern harddisk og så optage indhold. Og det fungerer også okay. Man kan sige, at det er en skrabet PVR-del. Man kunne ønske sig lidt mere brugervenlighed også på den front i forhold til at kunne lægge tid til optagelser, og også i forhold til at skrive, hvad for nogle programmer man har optaget med lidt mere beskrivende tekst, end den, der er på boksen lige pt. Ellers så vil jeg også lige fremhæve multimediesupporten. Det er fint med noget support for filmfiler, altså MKV og billeder og musik osv. Det fungerer ganske okay. Det har jeg lige prøvet. Og fint på en boks til en pris som den her. Så alt i alt en okay boks til FreeTR TV, hvis du kan leve med at skrive koder ind, i hvert fald hvis du er den segment, eller hvis du har et sommerhus, hvor du har behov for en boks til tyske kanaler eller engelske kanaler fra 28 Øst for eksempel, jamen så er muligheden der i hvert fald med den her boks til en rimelig lav pris.